Goddag, det er Dan Vestergaard her. Jeg vil give en kort demonstration i brugen af aktiesiden. Jeg vil starte med at gå op og logge mig ind heroppe. Jeg har min e-mailadresse og mit brugernavn, mit brugerkode, og jeg trykker på login. Derefter bliver jeg logget ind med en menu, der svarer til det, jeg nu har abonnement på. Jeg har abonnement på det hele i det her tilfælde, det vil sige både aktier, skandinaviske, europæiske, USA-aktier, jeg har indekset, jeg har valuta, jeg har råvarer og pengemarkedet. Jeg kan trykke på udvide menuerne herovre. Jeg kan gå ind og kigge på danske aktier, hvis det er det, jeg kan gå ind og kigge på råvarer her. Hvis jeg går ind på råvarer, så får jeg nogle undermenuer med forskellige råvarer i. Jeg starter med at gå op under danske aktier. Jeg kan så vælge at gå ind og kigge på large cap, mid cap, small cap aktier. Jeg kan vælge, der er en bestemt aktie, jeg søger efter, kan jeg gå ind under navnene. Jeg har investeringsforeninger. Længere nede har jeg Rosindex, og jeg har forskellige lister. Jeg vil starte med at prøve at kigge på, jeg går ind under large cap, og prøve at kigge på for eksempel Carlsberg B-aktien. I det jeg trykker på Carlsberg B, så får jeg et grafområde herover, hvor jeg får udfyldt med noget grafik, som svarer til den menu, jeg har heroppe. Jeg har trykket på kort sigt, jeg kan så trykke på medium sigt, lang sigt osv. Vi ser billedet skifter herinde. Hvis jeg vælger på kort sigt, så får jeg altså 250 perioder, svarende til cirka et år bagud, med et bar chart. Og jeg får, hvis jeg kører op her, så kan I se, så har jeg forskellige analyser hernede. Det er selvfølgelig også, det her grafikbillede hernede er selvfølgelig også 250 perioder, så den tidsakse, jeg har hernede, svarer til den, jeg har heroppe. Jeg har en RSI-MA, jeg har en Stochastic, og jeg har en oscillator. Hvis jeg vælger at trykke på medium sigt, så får jeg ugechart, hvor jeg kigger 400 perioder bagud, altså 400 uger bagud, svarende til en 7-8 år. Hvis jeg trykker på lang sigt, så får jeg et sted mellem 20 og 30 års historik. Ja, nogle af dem går der endnu længere tilbage, hvor det er månedschart. Jeg har en RSI-MA på 5 måneder, og jeg har en nederst dernede har jeg den Carlsberg i forhold til det indeks, som det nu er i det her tilfælde Copenhagen Stock Exchange All Shares, hvor den røde graf den repræsenterer Carlsberg, og den grønne streg repræsenterer aktieindekset på Copenhagen. Jeg kan gå ind og kigge på point and figure, så får jeg et point and figure chart, i det her tilfælde med en stigningstakt på 3% samt 3 reversaler. Jeg kan gå ind og kigge på børsinfo, der tager den så fat i OMX's hjemmeside, hvor jeg så den tager fat i Carlsberg-aktien, og jeg kan så her blandt andet se realtid over dagen. Jeg kan gå til Carlsbergs hjemmeside, og jeg kan så slutteligt gå ind og kigge på teknisk analyseforklaring, hvor der er en beskrivelse af de tekniske indikatorer, som er i den grafik, som vi har her. I det her tilfælde, der starter vi med at fortælle lidt om prismønstre hernede af, som man så kan læse igennem, hvis man synes det. Der er lidt om glidende gennemsnit og noget med RSI, RSS, Stochastic, oscillator, rate of change osv. Hvis jeg lige starter med at gå tilbage, eller jeg går lige tilbage til kortsigter over, der kan jeg selvfølgelig skifte mellem aktierne. Hvis jeg nu siger, nu skal jeg lige se Norden eller Coloplast, så tager den fat i aktien. Og hvis jeg har valgt en anden topmenu heroppe, for eksempel medium sigt, ja, så bliver jeg i medium sigt, hvis det instrument, jeg udvælger, har den samme menu, som vi har heroppe. Alle danske aktier har selvfølgelig den samme menu heroppe. Hvis jeg derimod går ned under, for eksempel kigger på råvarer, ind og kigger på en metal, for eksempel, og kigger på kobber, ja, så har jeg en anden menu, og så vender jeg den tilbage til den første valgte, altså kortsektoren. Og så fremdeles, jeg kan vælge menuerne her og kigge på, hvor langt jeg går tilbage. Jeg går lige tilbage og vælger danske aktier heroppe igen. Og kan for eksempel holde mig på Carlsberg. Hvis jeg går ned og kigger længere hernede af, så kan vi hernede se, at jeg har investeringsforeninger, jeg har Rosindex. Hvis jeg går ind og kigger på Rosindex, for eksempel vælger jeg Rosindex for de 100 større danske aktier med et point and figure chart på 3%, ja, så får jeg den op, og så får jeg selvfølgelig en anden menu heroppe.
Og det her hovedindeks, det viser altså, hvor stor en del af de 100 større danske aktier, der har et købsignal som sidste signal. I det her tilfælde har vi altså 28% af aktierne har et købsignal som sidste signal. Når vi kommer meget langt ned, så er vi i en situation, hvor selv gode aktier er begyndt at få salgssignaler. Kommer vi meget højt op, så er vi i en situation, hvor selv dårlige aktier får købsignaler. Og det er altså en indikation af, at nu skal man være varsom. Heroppe under forklaring, der kan man gå ind og se, hvordan man tolker for eksempel hovedindeksen på point and figure, hvornår markedet vender osv. Men man har altså en god rettesnor for, om markedet bevæger sig i en opadgående eller nedadgående kanal. Nej, det er det samme, hvis jeg går ned og kigger hernede, for eksempel SMA 51, så angiver det altså, hvor stor en del af aktierne, hvor kursen ligger over 50 dages glidende gennemsnit. Og så fremdeles. De hovedindeks laves både på danske og svenske indekses, eller aktier, undskyld. Jeg kan gå over og kigge på lister. Der bliver der altså, der kan jeg for eksempel gå ind og vælge sorteret efter dag til dag. Der tager den så alle de danske aktier og sorterer dem efter den stigning, der har været ved gårsdagen. Altså i det her tilfælde den 10.11.2011. Der var Skargo den, der steg mest, og hvis jeg går ned i bunden ned, så var Intermail den, der faldt mest. Når jeg er inde på sådan en liste, som jeg er på her, så kan jeg holde Control-tasten nede, samtidig med at jeg for eksempel trykker på GN Stor Nord. Så får jeg et nyt faneblad, se heroppe. Og hvis jeg trykker på det, så har jeg al den grafik, der nu findes for GN Stor Nord over hinanden. Og jeg har altså dagschartsene, analyserne på dagscharts, jeg har ugechartsene, jeg har månedschartsene, og jeg får point and figure chartet hernede. Jeg kan lade det faneblad stå og køre tilbage til den anden, trykke på en ny. De kunne for eksempel gå ind og trykke på Carlsberg B for eksempel. Ja, så får jeg endnu et faneblad op med Carlsberg B, og på den måde kan jeg jo lynhurtigt bladre mellem de forskellige aktier og få grafikken op, som jeg nu gerne vil have den. Jeg kan vælge forskellige altså hvilke værdier der bliver sorteret på de enkelte aktier. Jeg kan gå ned og kigge på noterede investeringsforeninger. Dem får jeg så i alfabetisk orden hernede. Jeg kan få beregnet volatiliteter, hvor der er sorteret på volatiliteten på 3 måneders sigt. Det vil sige, at den, der ligger øverst, er selvfølgelig den, der er mest volatil, og den, der ligger den, der er mindst volatil. Der afhænger det selvfølgelig også af, at man kan se, hvornår den sidste er handlet. Så en lav volatilitet, hvis den ikke har været handlet i et halvt år, ja, så kan man nok ikke bruge det lige til så meget. Jeg prøver lige at gå op og kigge på grafikken igen heroppe. Hvis jeg nu havde for eksempel valgt jeg vil kigge på Carlsberg B, så glemte jeg lige at indikere, at her kan jeg også få det billede, jeg har her. Altså når jeg trykker på medium sigt, så får jeg den her, men hvis jeg holder Control-tasten nede, samtidig med at jeg trykker på menuen heroppe, så vil der åbne et nyt vindue heroppe med den grafik i, som jeg nu havde. Det vil sige, hvis jeg for eksempel var her og gerne vil have, hvis jeg nu har lang sigt på her, for eksempel, hvis jeg trykker, nu vil jeg godt have Carlsbergs hjemmeside op i et nyt vindue, ja, så holder jeg Control-tasten nede, mens jeg trykker på hjemmesiden, så bliver Carlsbergs hjemmeside åbnet i siden her, og jeg kan den kan jo så blive som fanebladene. Og så fremdeles. Det var lidt om, hvordan jeg bevægede mig rundt i menuerne, og hvad jeg nu kan se på de enkelte aktier. Jeg kan selvfølgelig lynhurtigt bladre ned og kigge på noget andet, hvis jeg vælger det. Indekses, der er diverse hovedindeks, der er så samlet selvfølgelig de danske og de svenske hovedindeks, der er futures, der er US-indeks og så fremdeles. Ja, det mest interessante er det måske så endda diverse blue chips, hvor vi har alle mulige forskellige indekses blandet. Hvis jeg nu går ind og kigger på Dow Jones Industrial, ja, så får vi selvfølgelig vi har en ny menu heroppe, så har vi medium sigt, lang sigt. Jeg kan gå ind og kigge på realtidsdata, hvor jeg får et lille billede op, som opdateres med realtid. Der har du tiden herover, som er GMT-tiden, det vil sige København minus 1 time på den her årstid.
nøjagtigt det samme, hvis jeg nu havde gået ind og kigget på, hvis jeg havde haft på valuta for eksempel, der har jeg så også, hvis jeg nu går ind og kigger på hovedvalutakursen for eksempel, og vælger et hovedvalutakurs, Australdollar mod US dollar, så har jeg selvfølgelig bliver reelt til data, fordi der havde jeg en menu, som jeg har under indeksen. Jeg kan selvfølgelig lynhurtigt bladre over og kigge på kort sigt, lang sigt, og så fremdeles teknisk analyseforklaring står selvfølgelig også her, og så fremdeles. Og det samme også for råvarer. Det var lidt om brugen af selve aktiesiden. Når jeg er færdig, kan jeg lukke mit browservindue, eller jeg kan trykke på log ud-knappen. Jeg vil også lige lave en kort demonstration af, hvad jeg går ind på mit kontrolpanel her. Der redigerer jeg mine egne data. Jeg kan redigere mit abonnement. Nu har jeg abonnement på det hele. Man kan se, hvor lang tid der er tilbage på det abonnement, man har. Tryk på mit kontrolpanel. Jeg kan redigere mit password. Hvis jeg har et gammelt password, hvis jeg har fået tilsendt et nyt password, kan det være et fuldstændig krypteret password, som man jo ikke kan huske, så kan man ændre det til det password, som man nu gerne vil anvende på siden. Og man kan selvfølgelig også, jeg kan lige prøve en gang at logge ud, og så kan jeg prøve en gang at logge ind igen som en anden bruger, hvor jeg ikke har nogen menu herover. Altså hvis jeg nu logger ind som mail@bcu.com, angiver mit password som den bruger, og så logger ind. Så vi ser i det her tilfælde her, der er der ikke nogen abonnement. Abonnementet er ganske enkelt udløbet. Der er ikke nogen menu herover overhovedet. Hvis jeg går ind, så kan jeg så gå ind i mit kontrolpanel. Jeg kan gå ind og redigere abonnementet. Og for eksempel sige, at jeg vil godt tegne abonnement på skandinaviske aktier i 12 måneder for eksempel. Så kan jeg gå videre til oversigten. Så får jeg mit skandinaviske aktier på 1350 kroner inklusiv moms. Jeg kan så gå til betalingen. Jeg skal angive mit kreditkartnummer og min kontrolcifre, min udløbsdato, og jeg trykker på betalknappen. Og i det øjeblik, at jeg så har fået betalingen gennemført, så får jeg en kvittering op på siden, ligesom jeg får en kvittering eller en faktura tilsendt på min e-mailadresse. Og når jeg så har fået det gjort, så kan jeg trykke på, enten kan jeg selvfølgelig logge ud og logge ind igen, så får jeg opbygget min menu herover, eller jeg kan trykke på den lille bitte knap, der er hernede, så bliver menuen herover opbygget. Nu tegnede jeg jo ikke noget abonnement, fordi jeg ikke fik angivet min credit card. Men jeg kan logge ud, og jeg kan for eksempel logge ind igen med det navn, jeg havde før, så man kan se, at min menu jo så bliver opbygget efter det, jeg nu har abonnement på. Vi kører løbende en tjek efter, om der er, når vi sender opdateringer ud på vores charts, om der kommer nye signaler, og så vil man hernede i bunden, der vil de løbe. Altså det her, det er signaler, der er kommet i dag den 11. Vi opdaterer nemlig de danske aktier kl. 10, kl. 12, kl. 14 og kl. 16. Det kan man se, hvis man går ind her, så kan man se, at vi har opdateret Carlsberg kl. 12.37. Grafikken her, og de signaler, der løber hernede, det er altså signaler, der er kommet i løbet af dagen. Rias har fået et Nordfyns. Jeg kan se, hvis jeg kører ind og ud, så vil jeg hurtigt bladre igennem dem, der nu har været. Det er ikke mange, der har været i dag. Ja. Jeg vil logge ud og sige tak for denne gang. Man er selvfølgelig altid velkommen til at ringe til os, hvis man har lidt problemer med aktiesiden. Kontaktinformationen står hernede.